Velkommen til en splinter ny 1830 TV-avis i fine nye farver med nyt udtryk og design. Pusher Street, som vi kender den, skal lukkes. Hashhandlere på Christiania kan nu forvente hårdere straffe, hvis det står til regeringen. Statsministeren besøgte i dag Ukraine og talte i landets parlament. Og så bliver højdekravet i Livgarden nu fjernet. Regeringen vil altså give politiet mulighed for at indføre særlige zoner på Christiania med skærpet straf af bandekonflikten. Den nuværende visitationszone dækker hele Christiania, Pusher Street og dele af Amager, og her må politiet 32 sove. Region Midtjylland skal spare på sundhedsområdet til næste år, hvor der skal findes 360 millioner kroner. Christine Kortsen, for kort tid siden gik så et møde i gang i Forsvarsministeriet. Hvad er det, de skal tale om på det her møde? Det skal vi naturligvis beklage. Så skal vi over til aftenshowet, hvor det bliver særligt dilemmafyldt i aften.